se, at det var måske en trænertype, der skulle lidt mere op i en helikopter, men som sagt, det er jo bare rent gætværk herfra. Ja, men nu er vi så lige ved det også være. Ja, det bare, det ville det også være for mig. Og sådan er det blevet spændt fast, så drejer den jo rundt her med dyret. Med dyret på, og den skal spændes fast. Det er sådan er det, når man laver live-fjernsyn. Jeg skal simpelthen lige bruge en mikrofon. Sådan så, at vi også kan høre, hvad I siger. Ikke? Vi skal også lige have pusten. I skal lige have pusten, det er super godt. Men I kan tale til mine bryster, indtil vi finder den. Det er godt, hvad? Det er vi ser her, så slipper vi. Godaften med Mark og Jes Dorf-Petersen. Se dem, der kommer her, nemlig Tommen af vores allerdygtigste danser. Vi havde gerne set, at vi havde fået en endnu større kølle, sådan som vi kunne have været kommet endnu hårdere efter de mennesker, som gemmer deres. Ja, det er også en god måde at sige morgen til aften på her mandag morgen på Skjern Teknisk Skole. Vi har i hvert fald noget, som vi tror på. Oj. Åh, godt gammeldags fatteklip. Det går på lysesten, det gør det ikke lettere. Nej. Tusind. Som efterårsferie. Men det er bare sådan en fornøjelse. Og fredag er jo en skøn dag. Og Pernille, du har iført dig havfruegrøn i dag. Jo. Hvor er det pænt. Velkommen til. Tak. Hvad må jeg finde til jer? Et gåsebryst. Ja. Hvis I har. Ja, vi har desværre udsolgt af den. Nej. Hvad har du? Jeg har, store vaniljekram, så har jeg nødetærlig. Ej, det vil jeg rigtig gerne. Okay. Jeg tror bare, jeg tager en limonade, så. Ja. Jeg skal ikke have andet. Nej, jeg kan ikke friske noget. Det er campinglivets omstændigheder, ikke? Velsignelser. Fuck. Lukas, den knækker altså. Du bliver nødt til at holde ordentligt ved. Ja, men det er sgu da ikke det, der sker. Lukas, jeg sagde det jo. Hvorfor gør du det? Jeg sagde det jo til dig. Nej, det gik galt igen. Jeg har primært den fulde barsel. Det kan ikke svare sig. Min mand, han er primært den, der tjener pengene. Og jeg er studerende. Søren Pape Poulsen, han har gjort sin tanke op og besluttet sig for, at han tror mere på kvinderne, end han tror på dig. Jamen, han... Søren, altså jeg forstår det godt, fordi han var udsat for et pres fra mine fjender hele sommerferien. Der blev han spærmet med på Facebook, hvor han blev tagget. Hallo? Hallo? Hej. Ja? Hvem er med? Jeg hedder Sonja. Har jeg ikke ringet til Inger Støjberg? Jo, du har så, og du er direkte igennem. Hallo? Hallo? Hej. Ja? Hvem er med? Hej Inger. Hej. Jeg tror, der er en, der... Jeg tror, at du har din... Goddag, Inger. Nå, jeg er bare nede her nu i snoller og sådan lidt. Og lidt vodka og... Helge er gået helt ud til kanten. Det er du ikke så tryg ved. Han gør det for at provokere mig, føler jeg. Nu gør han i hvert fald, fordi jeg står med ryggen til ham. God aften. Hej. Hej. Jeg kender ikke dig. Lige for ting i midt, Mads. Ja, men nej, jeg skal ikke fjernsyn. Samler en masse penge ind til et godt formål, så det er derfor. Og I har jo flere gange før samlet ind til... Vi beklager, der er stor koncentration herude ved bordene, med, der bliver lige erklæret en lille pause her. Hvor længe er det siden, du har haft en kæreste, Jack? Jeg har ikke boet sammen med nogen de sidste 10 år. Men selvfølgelig har det været en pige inden forbi en gang imellem, og lidt fra stallen, og ja, men det har ikke været det helt rigtigt, nej. Tonen er i början af symfonien er Do, Re, Fi, Se. Og så upprepar han Fi, Se, Fi, Se. Det var for eksempel det der med at tisse i badet. Det gjorde I da ikke. Det gjorde man. Tisse på andre i badet. Endnu mere.
tidsbomben, det var den dyreste. Hvad er det? Det var man lige... Det er meget teknisk, det skal ikke... Det må man lige holde i forhuden og lade lige tisset blive sådan en bombe, og så give slip. Det, var, det behøver vi ikke at snakke om, men det fik man... Det var dyrt. Tak for det. Altså, det er jo ikke hver nat eller hver dag. Altså, nu lige i dag. Det her, det er lidt ekstremt. Hvad er det... Hvad er det, der sker med ham? Ja, men det er... Altså, det startede for et halvt år siden. Han har meget testosteron, og han har behov for at skal ud og markere så meget, og han vil rigtig gerne, når han har afføring, så højt op som muligt, og han kratter, og jeg synes helt klart, at man skal vælge den, der virker i 11 måneder, og der skal der desværre gå 12 uger, før man kan forvente fuld effekt på det. Indtil... Så er det bare med at give gas. Det med Harry Styles, det er jo sådan set ikke nyt. Det er jo altså noget, som David Bowie gjorde for mange år siden. Og derfor så er det imponerende, at det kan blive ved med at være en nyhed, ikke? Vi lægger over til nyhederne nu, og så tager vi flere diskussioner med fredagspanelet. Hæng på, for det bliver også virkelig, virkelig hit. Tak fordi I var med. Vinteren er så kort, vi må bruge hvert minut.